Ja, god aften. Så det er en kort lille video. Det er rigtig dårligt kamera til svagt lys, så vi går ud i køkkenet for at lade være at stege pølser. Og pasta gode er sat over. Og fuld på bluset. Så det bliver faktisk dejligt med lidt pølser. Faktisk godt skrue. Det er rigtig bluesat, så vi kan også skrue lidt ned. Det er lang tid. Jamen, det var en lille video med John skal have pølser til aftensmad. Jeg ved ikke om suppen virker. Så har vi en pølse. Ja, men vi stopper med det her fine foto af stegende pølser. Og I må have en god aften også.